Efteråret er kommet til Danmark, men det holder ikke Emil tilbage fra at hoppe i vandet. Se selv. Det var pissekoldt. Det er lige gyset, når man kommer i, og så er det bedre, når man ligesom kommer op igen. Men det er ikke alle, der bliver fristet af at svømme rundt i det kolde vand. Tag bare Emils ven. Han kommer i næste gang, så han nyder sin latte deroppe imens. Ja. Koldt vand, det vi bliver aldrig rigtig venner. Det er ren moralsk opbakning. Det er også for at holde ham til lidt til, fordi jeg ved også godt, hvis han ikke har nogen, der lige presser ham i vandet, så kommer han ikke afsted. Så hvis du begiver dig ud for enden af Aarhus Ø, er der god chance for at finde de to venner siddende på molen.